Helle Fagralit, født 11. maj 1976 i Helsingør, er en dansk skuespiller af færøsk afstamning. Hendes efternavn staves egentlig Fagralit, der er uddannet fra Statens Teaterskole i 2001. Hun har haft flere teaterroller og har siden 2002 været fastansat som skuespiller på Det Kongelige Teater, hvor hun tillige siden 2011 har været den fast del af teatereksperimentet Det Røde Rum. Januar 2013 blev hun ridder af en grad af Dannebrogordenen.